Rikke Møller Pedersen er verdens hurtigste brystsvømmer lige nu. Og en af forklaringerne er, at hun er kompromisløs i sin tilgang til sin sport. Selv i den mindste detalje er gennemtænkt, lige meget om det er i vandet, på bassinkanten eller som ind i svømmehallens cafeteria. Det er de færreste, der ikke lige kunne lade sig friste af en is i sommervarmen. Til tider, så tænker jeg da, jeg kunne bare spise hele butikken. Men så tænker jeg jo igen på, hvad det er, jeg egentlig vil, og hvor længe det vil glæde mig. Så er der måske andre ting, der vil glæde mig lidt mere. Det er faktisk afsavnet, der er med til at motivere den danske brystsvømmer til de store præstationer. Hvis man ikke ligger 100% i det, man så ligger og gør der, så får jeg jo slet ingenting. Og jagten på 100-dele optager den fynske svømmer. Også i dag til de danske mesterskaber, som kun er et delmål på vejen mod det store mål, VM i Barcelona. Når jeg ikke er en af de der store nogen, der bare kan sprinte mig igennem det, så er det eneste, jeg kan arbejde med, det er jo så mine skills, altså teknikken. Hvordan skaber jeg mindst mulig modstand i det her våde element? Det har altid fascineret mig rigtig meget. Samtidig er Rikke Møller Pedersen særdeles dygtig til at overføre sine fornemmelser fra vandet til Danmarks nye australske svømmelandstræner. She's quite articulate in a stroke and breaststroke, and one that really understands her stroke. So she's quite good to work with in that way. Selvom det blev til et sikkert dansk mesterskab i 100 meter bryst, så var det vigtigste ikke at fejre sejren, men at få talt løbet igennem med landstræneren. Nu bliver det spændende at høre kritikken af træneren. Og den kritik var god. Alt i alt, så er vi glade, og det er dejligt. Og VM-formen, den er, som Rikke Møller selv siger, Den er top dollar.